Jeg har altid arbejdet, siden jeg var 13 år, og haft et helt almindeligt lønmodtagerjob. Og så finder jeg ligesom ud af, at det behøver jeg slet ikke, fordi jeg har faktisk en karriere på min Instagram. Jeg hedder Tippi Maja Høgh, og jeg er 21 år, og jeg er influencer. Jeg har en profil på TikTok og Instagram, hvor jeg aktivt laver content creation. Jeg skal til et brand event i aften, så har brandet spurgt, om jeg vil have noget tøj på. Jeg skal se, om det er noget, jeg vil have på. Jeg laver det, at et brand henvender sig om et nyt produkt, og så kunne de godt tænke sig, at min målgruppe og mine følgere skulle se det, og så betaler de mig for, at jeg reklamerer for det. Jeg kan godt lide, når jeg bliver tilsendt noget tøj, og så prøver at sætte det sammen på min måde, så det bliver lidt mere sådan min stil. Ej, det bliver også lidt. Men jeg er ikke helt sikker på, om det er det her, jeg skal have på, så jeg kigger lige. Altså, jeg har en del tøj. Mine veninder synes altid, det er sjovt at komme herhjem og låne tøj af mig. Og jeg elsker også at hjælpe dem med at finde noget nice tøj til det, de skal. Det synes jeg er vildt sjovt. Jeg tror godt, jeg vil lige prøve den her. Men det er en body stacking, så... Jeg tror, det er sådan noget 7. klasse. Så begynder jeg at samle på Jordans og elsker bare sneakers virkelig meget på det tidspunkt. Har faktisk allerede der en Instagram-profil og deler ret meget ud af det. Så går jeg i gymnasiet, hvor jeg stadig leger med min stil, tror jeg. Prøver at finde ud af, hvad det egentlig er. Og så begynder jeg bare her stille og roligt også at tage billeder af det med min veninde. Og vi er så i Tokyo i 2. G. Og så tager vi nogle forskellige billeder af hinanden og sammen, og så poster jeg et billede, som får 1200 likes. Og jeg har 1000 følgere, så det var helt vildt meget, og det kom ud til vildt mange mennesker. Og langsomt så begynder nogle lidt forskellige brands, alt for store og små, til at kontakte mig. Derfra startede faktisk stille og roligt. Jeg har altid arbejdet, siden jeg var 13 år, og haft et helt almindeligt lønmodtagerjob. Så finder jeg ligesom ud af, at det behøver jeg slet ikke, fordi jeg har faktisk en karriere på min Instagram, som går rigtig godt som influencer. Og jeg er et sted nu, hvor jeg, altså, jeg er så privilegeret, vil jeg sige, at jeg tjener nok mere end de fleste folk på min alder gør. Nu er der lige sådan en velkomstdrink, og så skal vi have en middag, og så tror jeg, vi skal have en fest. Jeg kan se en rigtig god ven komme lige til jer. Oh my god, you got the palace, like Gucci. Yes! I am so fucking jealous. Oh my god, I want it. Jeg tror, man møder fordomme alle vegne. Der er mange, der siger sådan til mig, jamen, du får også bare gratis middag og sådan noget til alle de events. Ja, ja, men det er jo sådan, det er jo en del af jobbet. Jeg er der ikke, fordi der er gratis mad. Altså, jeg kan bare selv lave mad derhjemme, eller... Man er der, fordi man har et samarbejde med brandet. Og det er det, der er ens formål, er at styrke det, eller man er betalt for at komme, eller hvad det nu kan være. Altså, jeg skal jo op kl. 7 i morgen, fordi jeg skal i skole kl. 8, så jeg tror, jeg går kl. 10, men... Jeg plejer altid at sådan se lidt på, hvor sjovt det er. Hvis det er virkelig sjovt, så kan man godt sove til kl. 10, og så møde lidt senere i skolen. Hvis det er sådan lidt kedeligt, så smutter jeg kl. 10, og så er det bare et par drinks til mig, og så hjem. 2-3 stykker. Man bliver grebet af stemningen. Altså, det gør man altså. Og alle ens venner, og det er hyggeligt at se og sådan noget. Jeg tror, alle har været i skole med tømmermænd. Det tænker jeg er en helt almindelig ting. Jeg har altid godt ville tage en uddannelse, og det har altid været vigtigt for mig. Så jeg søgte ind på CBS og kom igen, og så havde jeg som anden prioritet sat polit, og så kom jeg ind der på Københavns Universitet. Jeg har nok valgt at tage en uddannelse, fordi jeg godt vidste, at jeg på et eller andet tidspunkt i mit liv godt ville være selvstændig, hvor jeg måske havde et tøjbrand i en eller anden forstand. Så derfor har jeg altid godt ville have nogle redskaber til det, og blive lidt klogere på, hvordan man kan styre en virksomhed. Jeg har faktisk lige siden, at det blev relevant for mig at være hos et agency. Det går jo virkelig godt. Vi er 30% over målet for i år. Resten er bare icing on the cake. Yes, which we like. Hvornår du tager til New York? Det gør jeg torsdag den 10. Og så er jeg lige hjemme i 6 dage. Så rejser jeg til Spanien den 21. Og inden da skal du nå at skyde H&M, ja, og Change og Hummel. Ja. De vil gerne have, at det skal være et udendørs miljø.
Så jeg tænker, det bliver en udendørs café, hvor jeg kan sidde sådan med en kaffe eller lidt sådan efterårshygge. Og det skyder roser? Ja, yes. Okay. Ja, hun er så god til at hjælpe. Ej, det er lækkert det her. Jeg var også lidt sulten. Har du været i skole indtil nu? Ja. Så jeg tænker måske egentlig, det er meget pænt, hvis det her er lidt med på billedet. Jo. Måske der. Sådan her prøv, mest? Ja, prøv at tage eller det. Eller lidt oppefra? Prøv, lad os prøve begge ting. Jeg tager mange flere billeder, end hvad der kommer ud på min profil. Hvad siger vi? Det er ikke dårligt. Den vinkel. Altså bare her, nu har vi taget 191. Og så hvis vi kan skyde en video? Altså, jeg kan jo oftest ende med at poste altså allerhøjest, tror jeg, 5-7 på den serie. Sådan. Nå. Ja. Det her er meget sødt. Så hvis jeg bare lige klipper af der. Der er rigtig meget, folk ikke ser, som jeg tager billeder af. Jeg laver kun små captions. Jeg skriver ikke rigtig, hvordan jeg har det. Kun sådan overfladisk. I'm happy today. Altså et eller andet random. Jeg fortæller heller ikke om rigtig min kæreste, eller hvis jeg slår op, eller bliver slået op noget, eller sådan nogle svære ting, der også kan ske. Det har jeg ikke behov for at dele med det publikum, jeg har lige nu. Og det giver især mig en balance imellem arbejdslivet og privatlivet, som jeg tror for mig selv er rigtig vigtig. Følelsen, at når jeg møder folk, at de heller ikke kender mig 100%. Det kan da godt være mærkeligt nogle gange, det der med, at man selv er brandet. Hvis man får tilsendt noget tøj til et event eller noget, det er jo på en selv, der skal tage det på. Du er ikke bare sådan, du er jo med i alt, hvad du laver, sådan fysisk. Men det tror jeg, man vender sig til, og det gør mig ikke så meget. Jeg har også klart andre visioner senere hen i mit liv, men lige nu er jeg kun 21 år, og synes, at det ville være helt fint at tage nogle år, hvor jeg bare fokuserede 100% på det her. Og jeg tænker, når jeg er færdig med min bachelor, at tage 2 år, 3 år. Se, hvor længe jeg kan leve af det. Jeg føler mig rigtig heldig, at jeg er nået dertil i min karriere, hvor jeg kan leve af det. Han gik i gang med at dele sit liv på YouTube, da han var 14 år. Siden da gik han målrettet efter at blive en kæmpe stjerne på de sociale medier. Men succesen var ved at ændre ham. Det her er Rasmus Brohaves vej til succes.